Hej og velkommen til endnu en unboxing. I dag vil jeg unboxe Loot Crate, som I kan se der på siden, som er fra USA. Og den koster omkring de her 160-180 kroner. Jeg kan ikke præcis huske, hvad den koster. Hvis I har set min unboxing af NerdBlock, så vil jeg i slutningen af videoen sammenligne de to. Altså sammenligne indholdet og sige, hvilken jeg bedst kunne lide i den her måned. Men øh, ja, de her bokse, det er jo bare sådan en blandingsboks, man får, men jeg ved ikke, hvad der er i. Så øh, det er bare nogle nørdede ting. Sidste gang kunne jeg bedst lide Loot Crate, fordi simpelthen det der var i, var højere kvalitet, synes jeg. Det var, øh, den var ikke helt så stor, men, men det jeg faktisk fik fra den, det var noget jeg vil have stående. Og det var det ikke rigtigt med NerdBlock. Jeg sagde sidste da jeg unboxede med NerdBlock, at jeg nok ville fortsætte med den. Men det tvivler jeg faktisk på. Nu ser jeg hvad der er den her, og så ser jeg hvordan det er, om det er det er værd, så at sige. Hvis I kan lide at se mig unboxe ting og sådan noget, se mine underlige ting... Så følg mig på Instagram, der hedder jeg spadskure. I skal ikke spørge, hvorfor. Jeg ved ikke, hvorfor. Øh, men det står her et sted, håber jeg, jeg har sat ind. Fordi så sætter jeg faktisk også billeder op af de mærkelige ting, jeg køber. For eksempel køber jeg lige en Carnage-figur fra Spider-Man. Og det er sådan noget, jeg lægger op på min Instagram. Og så også selvfølgelig også nogle billeder fra mit privatliv. Men øh, lad os se, hvad der er i den her kasse. Og igen, jeg sammenligner lige til sidst indholdet i de to. Hvis I ikke fik set nerdbloggen, så får I stadig lige at se indholdet i den her video. Godt, lad os se, hvad der er i den. Som I kan se, så har jeg afblødet min lyd den her gang. Det glemte jeg sidst. Øhm, så den var lidt, lidt hård lyd. Selvom jeg rigtig godt kunne lide lyden sidste gang, der skulle jeg skære kassen op. Så kom der sådan en rigtig god sådan, ryng, lyd, fordi det gik ned i bordet. Men lad os se. Vi har her. Nu skal jeg være lidt forsigtig. Fordi den er ikke lukket på samme måde, den her. Sådan der, den er faktisk ikke lukket særlig godt, synes jeg. Nå, no, lad os se her, jeg. den med kniven Der er noget der rasler i den <laughs> Så meget kan jeg sige Jeg vil gøre det sådan her, så I kan Kigge med What, uh, åbner den forkert? Jeg åbner den forkert, Puh, tror jeg uh, <laughs> den, den føles som om Den var ved at falde ud af bunden Det er nok sådan her <laughs> Sådan der Wow, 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 Okay, det, øh, nu kan I se mig, jeg det her Det er 100 gange så godt Hold da kæft, øhm jeg er allerede glad for flere ting. Nå, lad os se, hvad der er i. Lad os tage de kedelige ting først, fordi jeg kan se to fucking awesome ting. <laughs> Jesus, der er Ninja Turtles solbriller, tror jeg, der. Ja, eller polariseret, måske. 3D -briller. Den, det er. Eller polariserede, måske. 3D-briller. Det er en del solbriller. Det er meget sjovt, det her. Men, øh, ja, jeg ved ikke helt. Jeg, jeg, der er en lille her hernede, hvor der står, hvad det er. Men det er meget sjovt. Altså, så meget kan jeg dog sige. Men, Okay i vores nerdblog, der fulgte der en Harley Quinn pop med. Det her er meget bedre. Det er en Groot pop figure, og jeg elsker Guardians of the Galaxy. Hvis I ikke har set en anmeldelse af filmen, så husk at gøre det. Fordi det er en virkelig, virkelig god film. Men jeg havde, jeg havde tænkt på, at jeg skulle have en Groot figur. Den har jeg fået her. Åh, det er godt. Det her, det er meget bedre. Meget bedre. Nå, Skrull-figuren stod vi her. Kan vi stadig se? Ja, I kan stadig se den. Uh, og så har vi fået en Turtles-figur. Uh, jeg ved faktisk ikke, hvor meget jeg taler om Turtles uh, på spilministeriet, men jeg elsker Turtles, virkelig. Jeg er lidt skeptisk med den nye film, men uh, jeg skal stadig ind og se den. Jeg regner med, at uh, Jan og jeg tager ind og ser den. Men en lille Donatello-figur, som faktisk er meget cool. Det er Kidrobot Nickelodeon. Jeg kender ikke de her figurer uh, rigtigt. Altså, den her figur kender jeg ikke. Det her, jeg tror, det hedder... Altså, det er en popfigur. Jeg tror, det er... Jeg kan ikke huske, hvem der producerede dem, faktisk. Lad lige se. Jo, Funko. Funko Pop -figure. Men det her, det er... Hvem har produceret det her? For ja, der, der nørder sådan noget. Altså, der kan det godt være. Det er Kid Robot, der producerer dem her. Som faktisk også er fine nok mærker. Jeg tror faktisk, jeg har sådan en... Jeg lavede en eller anden Batman engang. Men den er stadig en cool lille figur. Passer rigtig godt ind i glasskab, det her. Sådan noget, altså sådan noget. Så vil sige, vi får to tøjlesing. Der er flere ting hernede. Der er et lille badge. Nå, øh, øh, når jeg det ikke helt at sige temaet er heroes, men de her små badges, de følger altid med loot crate. Jeg siger altid, fordi det fulgte også med sidste gang, så jeg regner med det altid med. Og så er der fået, nej, hvor er det mærkeligt der. Så, så er der fået vinger til en sko. Så det vil sige, det her det ser ud som om, man sætter det ind i sit snørbånd, og så, så der... det vil sige, man skal ikke sætte dem fast sådan permanent. Man kan bare sætte vinger fast, sådan lyn. Det, er sådan, det må være ligesom, ja. Nå, kan jeg vide, om det er sådan ligesom Flash. Det kan godt være, at de har valgt dem her, for at det er the Flash. Flash, der er jo lige kommet som en ny serie, eller ny serie som spin-off til Arrow-serien. Så det kan godt være, at det er sådan noget her, det passer ind med. Men det er rigtig, rigtig, rigtig nice. Jeg kan se, at der er ikke nogen t-shirt med, for en gang skyld. Nå, øhm, det her er... Det ved jeg ikke, hvad. Det er en magnet, hvor der står... Chimichangos, The Breakfast of Antiheroes. Og oh, det er en, Wilsons. Det siger mig et eller andet, det her. Øh, jeg er ikke sikker på, hvad det en reference til, men det siger mig noget. Jamen, det finder jeg sikkert ud af kort efter, at jeg har lavet den video. Hvad fanden er det? Er det, det er ikke Deadpool, vel? Nej, det ved jeg ikke. Det kan godt være, det er Deadpool. Nå. Så er der... Hvad for noget? Digital Loot? Nå, det ser jeg lige på om lidt. Hm, det ved jeg godt. Så er der en... <laughs> en Sonic... Sonic Air Freshner. Altså, det er jo bare... Det er jo bare gøjl, men, men det, det er sgu sjovt nok. Altså, den er meget sød. Jeg kan ikke dufte den mm. ah, Den er i det mindste lukket, så den, uh, den, uh, der er ikke noget der er sluppet ud der. Nå, hvad står der her? Der står, Exclusive Bonus Digital Loot øh, vi, Jeg får Doctor Who Legacy med Award Winning Gem Matching Puzzle Game With a brand new saga and life of the Doctor Okay, og så uh, et der får jeg, Defense Grid The Awakening Nå, det kender jeg godt, det er, ja, det er tower defense I er nu ikke tower defense og tre, der får vi Gauntlet med. Classic, uh, wow. no. Classic Gauntlet, 4-player, co-op action, gameplay, returns en complete new experience. Viste jeg lige koderne? Viste, nej, det gjorde jeg ikke. Hvis <laughs> jeg viser koderne, så de, de er indløst. Sorry. Men i hvert fald, der var så koder til uh, spil på uh, Steam. Det er virkelig meget... Ja, nej, vi tager det til sidst, hvad jeg sammenligner med. Men der var så dem her, og så er der et lille... Det her, det er bare sådan et lille... Uh, magasin man får med til sidst, kan man sige. Øh, hvor at der står... Det er faktisk, at de ligger, de ligger altså en øh, indsats i det her. Så det er sådan... Ja... Det er bare sådan noget, der kommer med de her loot crates, hvor der står noget om, om helte og sådan noget. Der er nogle små artikler. Man kan være heldig at vinde sådan en, kæmpe, det var en kæmpe loot crate. Den her gang, der var det en 3D-printer, man ville have vundet. <laughs> Insane! Og der er en lille quiz. Og så står der noget om det, man har fået. Håber oh, nu kan vi lige se Der står... Hvad øh, er glas? Okay, det er ikke solbriller dem her. Det er bare briller, tror jeg. Der står bare, at det bare er glasses. Jeg tror ikke, det er solbriller. Og så er der shoe lightning balls, og der var de der. Nu skal jeg se, om det er rigtigt. Jo, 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 jeg havde ret med den her magnet. Det er Deadpool reference. Jeps. Så, øhm, ja. Og så var der... Nå, no, air fresheners. Air freshener, det kunne så også have været Mega Man. Kan jeg se. Noget Mega Man i både hvor man fik som Zero, tror jeg. Og så var der min Groot Awesome, virkelig oh, Og igen, prøv at se de her kasser Selv kassen er bedre Og se, der har vi det er sådan, Jeg tror det er turtle hulen, er det ikke? Det ligner i hvert fald en turtle hule Det er virkelig cool det her Virkelig, altså jeg vil gerne lige vil sige at Der er ingen tvivl om at blive ved med at holde fast På loot crate i hvert fald Kassen behøver vi ikke lige mere Men prøv lige at se jeg, Lige om lidt så laver jeg sammenligningen, men det her Altså, det er virkelig nice. Den er jeg rigtig glad for. Den her den ryger i glasskabet. Det kunne jeg ikke sige om noget i Nerdblock. Hvis jeg så skal sammenligne, så har vi jo så Nerdblock på den her side og Loot Crate her. Som I kan se, så er Nerdblock, det fylder mere. Der, altså, der er vel i princippet flere ting i, tror jeg. Men jeg synes virkelig, at kvaliteten af Loot Crate er meget bedre end Nerdblock ja, der var en t-shirt i, der var meget cool, men der var de her mærkelige små figurer. Altså, næsten noget af det eneste, jeg synes var sådan reelt fedt. Altså, jeg kunne godt lide den her fra Cartoon Hangover-tingene der. Og den her popfigur, den var ikke sådan fantastisk vild med. Det her, det er jo smag at behag. Der er nogen, der meget bedre kan lide Harley Quinn end Groot og Guardians of the Galaxy. Men der var bare... Det her ramte mig bare ikke på samme måde. Altså, der var så mange små ting her. Altså, selv de her, det synes jeg er sjovt, de her små lyn. Og de her briller, og så Turtles. Jeg, jeg kan bare bedre lide Loot Crate forløbig. Jeg ved ærligt talt ikke, om jeg fortsætter på Nødblock. Måske, men det koster stadig. Altså, det er stadig penge, og selvom det ikke er så mange penge, så er der ikke særlig meget af det her, som jeg holder fast i. Jeg kan godt lide Pokémon-T-Shirt'en, det kan jeg godt. Og den her er også fin nok. Men den er ikke cool nok til, at jeg vil have, have den i glasskabet. Rent kvalitetsmæssigt, så er det også øh, en bedre altså popfigur, som øh, jeg vil sige, er Groot her. Inden den er Harley det er, jeg tror også den er nyere faktisk, men, øh, og de er begge to Glow in the Dark, så, altså, der er en hel masse de her ting, der er gået igen, jeg tror, at aftalerne, så den krydser lidt henover, jeg kan i hvert fald se, at der er nogle reelle temaer, men for mig er det også meget, at at den her t-shirt fylder meget mere, jeg bestiller i forvejen af en t-shirt, jeg, jeg øh, følger den her Ripped Apparel, og også nogle andre t-shirts, Så det er også, altså, den her t-shirt, den er for R.E.P.T. Äh, den er Rip Apparel. Jeg er blevet tykkere, mens jeg var på ferie. Øh, men men, men jeg, jeg, kan meget bedre lide. Jeg kan meget bedre lide øh, Loot Crate for det. Begge ting er fede, men ja. Der fik en lille sammenligning. Selvfølgelig, I skal være velkommen til at skrive nede i kommentarerne. Altså øh, spørge om ting til de her. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg tror, jeg har vendt dem meget godt. Jeg håber, jeg kommer ind på de forskellige ting. Men det var stadig et eller andet sådan noget med... Altså, jeg ved ikke, hvis I har et eller andet spørgsmål til noget af det, så bare spørg. Husk at følge mig på Instagram, hvis I vil, hvor jeg også vil smide billeder op af nogle små ting og sådan noget hen ad vejen, hvis jeg får nogle andre nørdede ting. Og så håber jeg, I kunne bruge det her til noget. Husk, at hvis I bestiller Loot Crate eller Nerdblock, så får I ikke dem her nu. Altså det her, det er, det, det er sådan, man får bare for næste måned. Så I kan desværre ikke bestille dem her nu. Altså hvis I selv skriver op til det, så får I bare for næste måned, som jeg selvfølgelig også kommer til at lave en unboxing af. Og det er det, der gør det sådan lidt spændende. Kan man sige. Og det er også derfor, at jeg har det sådan lidt mærkeligt med, om jeg skal fortsætte på nerdblog, fordi jeg så, at der var nogle fede nerdblogs, før jeg begyndte. Men bare de to, jeg har fået, er ikke særlig gode, hvorimod loot crates, de er bare blevet bedre og bedre. Jeg synes, den første var rigtig, rigtig god. Den var meget lille, men der var nogle federe ting, der var nogle nice billeder i, som jeg har unboxet i en af, en af vores vlogs. Og så den her, den topper det af for mig, plus en, en -figur. Altså, ja, men jeg håber, ja, igen, igen. jeg håber, at I kunne bruge det her til noget. Og så holder jeg med kanalen, fordi vi vil prøve at banke nogle flere anmeldelser ud nu. Vi er ved at være, altså, vi er færdige med vores speciale, sådan set, det er afleveret. Det betyder så også, at der er en masse andre ting, vi har skulle nå. Og jeg har lige været på ferie i Letland. Og, øh, men jeg er klar til at begynde at lave videoer nu. Der kommer noget fra The Crew, betaen. Og jeg kommer også til at spille nogle andre spil. Og jeg prøver måske at spille lidt mere den der PT demo, fordi der var nogen fisken, der brokkede sig over. Jeg ikke var kommet langt nok, men øh, det kunne også være, at jeg kommer. Men i hvert fald, jeg ved, at der er en hel masse ting i ilden, og vi har måske nogle andre ting, som vi får med snart, og vi får måske også en Xbox, og der kan være, at der sker en masse spændende ting. Og stop med at spørge til FIFA. Jan, han arbejder med nogle ting. Han bliver stresset af at spørge til FIFA, øh, men, men tro mig, Jan, han arbejder på ting. Bare giv ham noget tid, fordi han er også stress, ligesom os andre. Så øh, ja, jeg håber, Håber I kunne lide videoen. Vi ses! Hej! Abonner på vores kanal, og hjælp os meget gerne ved at dele vores videoer med dine venner.